Sommerfuglene kræver jo en masse blomster, de kræver en masse sol, de kræver en masse lag, for at de har det godt. Og sådan nogle steder er der blevet færre af, og specielt enge er der blevet færre af. Og den måde, som man driver landbrug på i dag og skovbrug på i dag, levner simpelthen ikke plads til dagsommerfuglene. Vi er blevet utrolig effektive, og det er meget godt for produktionen af landbrugsprodukter og skovbrugsprodukter. Men det gør, at de her områder, hvor naturen får lov at hvile i kortere eller længere tid, dem er der blevet meget få af. Og der holder en lang række af de vilde planter og dyr, og også dagsommerfuglene jo til. Atlasprojektet om Danmarks dagsommerfugle går ud på at samle al den dokumentation, vi kan om, hvordan Danmarks dagsommerfugle har det, og hvordan de har haft det fra århundredeskiftet til i dag. Og det gør vi på 2 måder. Vi registrerer alt, hvad der er af dyr på nål, det vil sige sommerfuglesamlinger over hele landet, og især de store sommerfuglesamlinger, som står på museerne. Her på Zoologisk Museum, der er vi ved at afslutte registreringen af alle de dyr, der står herinde. Der står omkring 30.000 dyr. Og det er vi næsten færdige med nu. Der er dyr fra hele landet. Den anden del af projektet går ud på at registrere dagsommerfugle i hele Danmark. Og det gør vi på den måde, at vi har 400 folk engageret i at gå ud i naturen og fange dyrene ind, kigge på dem og slippe dem ud igen, efter de har bestemt dem. Og så skriver de ned i nogle skemaer og sender ind til os. Og der regner vi med, at vi også får adskillige 100.000 indberetninger om fund. Både almindelige arter og sjældne arter. Vi skal simpelthen bare have registreret alle mulige ting. Og det er vigtigt også at få registreret almindelige arter. Vi skal også vise, hvor lidt der er nogle steder. Og samtidig skal vi selvfølgelig ud og søge efter de arter, som er ved at forsvinde eller meget sjældne. Og det kan man så igen videre bruge til at få en bedre forvaltning af vores natur. Det vil sige, vi får mere opmærksomhed omkring, hvordan det går vilde planter og dyr. Fordi de steder, som dagsommerfuglene lever, det er samtidig steder, hvor der lever en masse andre planter og dyr. Og hvis vi kan gøre noget for at beskytte de steder og sikre, at vi får flere af de steder måske, så gør vi en stor indsats for naturen. Og på den måde kan vi bruge dagsommerfuglene. Tænk engang, at du så den sorte Apollo inde hos Michael, sagde Tore. Det er en flot sommerfugl. Jamen, den bliver du altså nødt til at undvære. Den er forsvundet, fordi Danmark er blevet mere og mere ensartet på bare 30 år, ikke sandt, spurgte Tore? Jo. Hvem er det egentlig, der har besluttet de forandringer, spurgte Tore så. Og det kunne jeg faktisk ikke svare ham på.